Jeg bliver nødt til at starte et helt andet sted. Jeg skal simpelthen vide, hvor mine to drenge er. Hvor er Mikkel og Emil? De er oppe ovenpå. Simpelthen vide, hvor mine to drenge er. Hvor er Mikkel og Emil? De er oppe ovenpå. Jeg bliver nødt til at starte et helt andet sted. Jeg skal simpelthen vide, hvor mine to drenge er. Hvor er Mikkel og Emil? De er oppe ovenpå.